Vi efterforsker bredt, og vi skal jo undersøge, hvad der ligesom er grunden til, at det her det er sket. Og i og med, at ambassaden ligger i umiddelbar nærheden af det sted, eksplosionerne er sket, så er det selvfølgelig en vinkel, vi kigger efter, og derfor så er PET selvfølgelig orienteret, ja.